Hej og velkommen til vores undervisningsforløb under emnet det økonomiske kredsløb. Vi har valgt at stille stjerneløb op som eksempel på, hvordan man kan undervise i det økonomiske kredsløb. Og det har vi gjort, fordi at vi håber, at vi gennem bevægelse og leg også kan få lært eleverne, og de kan få et indblik i, hvad det økonomiske kredsløb er, på en sjov og anderledes måde. Og vi vil nu fremstille vores skitse for jer. Vores stjerneløb tager også udgangspunkt i de 5 poster, som der også er i det økonomiske kredsløb. Vi har det offentlige, så er der udlandet, pengeinstitutter, herunder banker og sparekasser, virksomhederne og husholdningerne. Posterne får sådan som fiktive penge, og her er det vigtigt, at pengene er i samme farve i de forskellige poster. Det vil sige, at det offentlige har de røde farver, udlandet grønne og pengeinstitutterne gule. Og det er simpelthen vigtigt, fordi eleverne på den måde kan se, hvor pengene kommer fra til at starte med. Vi har valgt plusser til at illustrere det i vores skitse her, men det kan jo være hvad som helst fra Lego-klodser til forskellige farvede bolde. Når pengene så er fordelt, så skal vi også fordele eleverne, og vi har valgt at sætte en elev ved hver post i vores skitse her, men det kunne også være, at man valgte, at man satte en elev ved det offentlige, en ved udlandet, og pengeinstitutterne og virksomhederne, og så resten af eleverne ved husholdningerne. Det kunne også være, at man havde flere stjerneløb i gang på samme tid. Det er op til den enkelte lærer, hvordan man vil gribe det an. I det første eksempel har vi valgt at tage udgangspunkt i husholdningerne. Vi har en elev i husholdningsposten, der skal hen til virksomheden og lave et stykke arbejde. Når man kommer hen til virksomheden, så er der en opgave, man skal løse. Det kan være noget bevægelse, det kan være en udregning, et eller andet. Og når man har lavet et stykke arbejde, så får man en sum penge. Og inden vi kommer hjem, så skal pengene en smut forbi det offentlige, fordi nogle af dem skal jo afleveres i skat og afgifter. Resten af pengene tager vi måske med tilbage til virksomhederne, fordi vi skal have noget at leve for, mad og tøj og fornøjelser. Så er der en lille sum penge tilbage. Nogle af dem tager vi med hjem, og resten sætter vi måske i banken, hvor vi igen skal op og løse en opgave deroppe. For de penge, vi har betalt i skat, får vi selvfølgelig også noget tilbage. Det kunne være i form af SU og børnepenge, boligstøtte, hvad som helst. Og allerede nu, så vil eleverne kunne se, at pengene så småt er begyndt at blive fordelt i samfundet. Hvis vi tager udgangspunkt i virksomheden lidt senere i spillet, så vil vi måske have en elev, der skal op til det offentlige og aflevere noget virksomhedsskat. Så går vi måske tilbage til bankerne og tager et lån, fordi man gerne vil udvide sin virksomhed. Vi skal have købt varer i udlandet, som vi tager med hjem til virksomheden og sælger videre til forbrugeren. Og forbrugeren har måske også været smut forbi banken og taget et lån for at have råd til varen. Og på den måde så kan eleven nu se, at pengene så småt er ved at cirkulere rundt i hele kredsløbet. Og til slut skulle vi gerne have et billede, der ser nogenlunde sådan her ud. Det her, det var lige en lille skitse af vores forløb. Jeg håber, I synes om det, og I er meget velkommen til at smide en kommentar med både ris og ros. Tak for nu.